Jeg vil blande nogle forskellige grønne farver. Jeg starter med den gule. Og så tager jeg noget blåt i, for jeg vil godt blande den græsgrønne heroppe. Så vil jeg lave den lidt lysere. Så tager jeg vand i. Så vil jeg lave en limegrøn. Så tager jeg mere gult, og så den samme grønne i. Så har jeg den limegrønne. Den kan jeg også blande med vand. For at få de lyse limegrønne. Hvis jeg så vil have en støvet grøn, så skal jeg have lidt af den modsatte farve i farvecirklen. Og det er den røde, komplementærfarven, som man kalder det i fagsprog. Så jeg skal have lidt rødt i. Så får jeg en olivengrøn. Det er den, der ligger heroppe. Når jeg kommer vand i, bliver den lysere. Så har jeg den her. Hvis jeg vil have den over i den retning her, så skal jeg have lidt mere blåt i. Og jeg kan godt tage lidt mere blåt i. Og mere vand i. Så får jeg den blågrønne herinde. Du kan se alle mine videoer, hvis du abonnerer på min kanal. Tryk på knappen under mit navn.